er Olik 5, og i dag jeg skal vise, hvordan man laver nogle masker. Og i de der masker, man skal også have snor, og snoren ligger lige bagved. Og alle ting, hvad I skal se på videoen, de er fra den der butik. Og til vores masker, vi skal bruge en limpistol. Vi skal bruge nogle pinde, nogle sløjfer, så nogle brillanter, så nogle øreringe med sommerfugle, papir, masker, saks og vores kasse med alt mulige pomponer, der blev klippet. Så tager vi vores maske, ligger den lige her, og så tager vi blyant, og så tegner den ud. Så når vi har klippet den ud, vi tager lim, og så limer på vores maske. Når vi har limet det, så tager vi den igen herhen, og så tager vi sådan papir, bare en anden farve, sådan lys pink. Og så laver vi det ligesom i en bog. Så putter vi den lige herhen på øret, og så tegner vi en lille bitte lyserød øre. Når vi har klippet vores ører ud, så limer vi dem fast her. Så tager vi 2 sløjfer, og så tager vi limpistolen, men pas på, fordi den er varm. Og så limer vi den fast. Så tager vi igen vores limpistol, og så limer det fast lige herhen. Så tager vi limpistol igen, og så limer lige herhen. Og så limer dem der fast lige herhen. Så tager vi limpistol igen, og så limer lige på dem der pinde at lime vores pompon lige herhen. Så vender vi vores masken om, og så tager 2 fjerde, og så limer dem lige herhen på øret. Så tager vi sådan nogle brillanter, og så sætter dem lige herhen ved øjnene. Fra den store hele vejen her, og så mindre og mindre og mindre.
Så vi har sættet dem der brillanter herhen, og så giver jeg sætte en hjerte lige herhen. Det bliver til sådan en sjov mask. Så vi har lavet nogle huller i ørerne. Så har vi sættet sådan en flot ørering. Og så til sidst vi skal sætte sådan en snor ind. Så sådan en mask har vi lavet, og please subscribe. Lav nogle like til mig, og der er nogle nye videoer, og I må give mig gode idéer, hvad for nogle ting skal jeg lave mere på min YouTube-kanal. Vi ses!